Ideologierne, år 1134. Den nye verdens sociale og politiske problemstillinger blev inspirationen til filosofen Frank Hoffs mange bøger om valghedssamfund. Han udviklede tanker om nye typer for samfund, baseret på oplysningstidens idéer om at udskille det kundskabelige fra irrationelle forestillinger af religiøs, politisk og metafysisk art. Hans bøger blev meget populære og inspirerede til den stigende utilfredshed med de eksisterende styreformer. I flere omgange blev hans bøger forbudt, men det skærpede blot interessen, og der opstod hemmelige politiske selskaber overalt i valget. Den revolutionære blev tidens helt. Det blev almindeligt at tale magten imod, og idéerne om liberale, republikanske og folkestyrede samfund dannede politiske polariseringer og alliancer mod de eksisterende magter.